sammen. Forberedelserne her i Sevilla er ved at være på plads, og det har sneet hele dagen i dag, så jeg er totalt klar til at tage imod jer på lørdag. Hvis ikke I har fået bestilt endnu, så kan I gå ind på vores hjemmeside og bestille og få et uforpligtende tilbud. Vi ses!